Hvad så, YouTube? Nu skal vi lave lidt med cyklinger der. Og se, det er Steven. Og det er Benjamin. Det er den ene af mine venner. Ja, og Steven, det er også... Ja. Vi bruger dem... Ja, de kalder det sådan til. Fordi... Vi skal sådan... Vi skal køre derfra, ind der kan se. Skal vi se det? Jeg håber, I kan se det helt. Og det er mig, der er kameramand lige, og det er mig, der redigerer til. Kom! Okay, nu laver de lige en anden en. Ja, det er fuck lov, mand. Okay. Det er sådan. Hold så op, Bente. Se, nu siger vi lige tak for i dag, og jeg håber, at nu film, eller videoen, eller noget, vi skal aldrig, ikke? Så du farvel. Se. Så du farvel.